YouTube. Ja. Vi har lavet den her kanal, Asian Nighthawk, som vi har tænkt os at lave noget gaming på. Og jeg hedder Diego, Og jeg hedder Chris. og vi vil egentlig gerne bare starte med at fortælle lidt om mig selv. Altså, som I ved, så hedder jeg Diego, og jeg er 12 år, snart 13 år, og bor i København. Jeg kan rigtig godt lide at spille en masse, men står også på løbehjul. Det er du. Jeg hedder Chris. Jeg bor et sted, som man aldrig får at vide. Det er Kalundborg. Og ja, jeg er 14 år gammel. Ja, og jeg går til fodbold og lidt andet. Jeg gør ikke det samme som Diego. Jeg kører ikke på løbehjul. Jeg kører på skateboard i stedet for. Og vi håber, I gerne vil like videoerne. Det kunne være virkelig fedt. Subscribers, det er jo egentlig lidt ligegyldigt, men når man liker, så bliver man glad, fordi så ved folk, at en kan lide videoen. I må også meget gerne kommentere, hvad vi kunne gøre bedre, hvis der er nogle spil, I relativt gerne vil se. Men så ses vi. Hej!